er vi i gang med at stille an ude på jæen, så vi er klar til at servere små appetitvækker og boblende champagne til alle vores gæster til premieren på Verdens Bedste. Jeg glæder mig rigtig meget til det. Jeg glæder mig også selv til at se den. Jeg har set den for en måneds tid siden, og der var den ikke helt færdig, og lyden var ikke færdig. Så jeg glæder mig til at se det. Det er jo en stor oplevelse, der venter mig, og forhåbentlig også alle de andre.